Ja, tror du ikke bare, den var bare noget at spise? Ja, også bare ja. Den skulle jo nede med lov til at gå selv. Ja, det var sådan mere den der måde, hun holdt pindbælder på, så uanset hvad, skulle det ikke gå til, at det skulle springe over.